Jamen, det var en meget intens kamp. Rigtig pokalkamp. Ja. Det var et godt match mellem to hold. Vi var lidt yngre end Hvidovre. Og de kom med en masse power og en masse fight, så det blev en rigtig intens pokalfight. Jamen, vi var lige lidt skarpere i situationer, synes jeg. Stor cadeau til spillerne, der var fysisk overmatchet i dag, men formåede at spille med Hvidovre, formåede at være klogere end dem. Det var fedt at komme ind og score. Så vidste man, kan godt starte ind. Jo, altså jeg så bare den komme, og så tænkte jeg bare, jeg har fået at vide, at jeg skulle være i opfølgningen, så tænkte jeg bare, at jeg skulle bare skyde. Jamen, vi går meget op i at finde det rigtige match for vores spillere, ikke så meget hver overgang, de spiller på. Så vi havde både en, der var født i 2006 i dag, og tre, der var født i 2003, så der var stor spænd. Og så er det selvfølgelig fedt at se, at matchvinderen var den yngste på banen. Ja, det var hårdt fysisk, men vi var med på niveauet, så det var fint. Jeg synes godt, vi kunne have spillet bedre, men alt er alt fint her. Jamen, det er altid fedt at spille finaler. Man får lov at spille med en guldmedalje, får lov at spille med en pokal. Og som jeg siger til drengene, det er jo, når man kigger tilbage på sin karriere efter mange, mange år, så er det nogle af de der titler, man har vundet, man kigger på. Og U17 er ligesom det første skridt, hvor vi begynder at sige, okay, det er noget, der ligner fodbold, så for mange af dem er det muligt for at vinde deres første titel, hvor at de er lidt ældre. Selvfølgelig er altid fedt at komme i finaler og håbe på at tage trofæet.